det her projekt, det handler så lidt om at afprøve teknologier. Hvad er det for nogle teknologier, der kan hjælpe os i forbindelse med granskning af arbejdsmiljøet? Særligt fokuseret på renovering og særligt fokuseret på arbejdsmiljøkoordinator P og projekteringsdelen af det. Så vi har lavet det her projekt sammen, og vi har sådan lagt det lidt oven på det projekt, vi har lavet tidligere, der hedder BART, hvor vi kigger lidt på, hvordan kan man bruge teknologier til at få lettere adgang til information og til at granske projekter. Da projektet startede op, så viste det sig jo relativt hurtigt, at hele det her med AI, det eksploderede lidt mellem fingrene på os. Så vi prøvede lidt at sige, hvordan kunne den nye teknologi egentlig påvirke den måde, man kiggede på arbejdsmiljø problemstillinger på. Og vores devise var lidt, at der er egentlig den viden, der skal til i markedet, men det, der lidt er brug for, det er, at der er brug for lettere adgang til den viden, der er. Så derfor, den måde, som vi vil kigge på det her på, så jeg kan komme videre, det er, at vi vil prøve i dag at præsentere lidt generelt omkring kunstig intelligens og AI, sådan så vi ligesom får et billede af, hvad er det egentlig for noget, og hvorfor har vi brugt det, som vi har brugt det. Så vil jeg fortælle lidt omkring baggrunden for RAM, så vil vi præsentere lidt selve produktet, hvad er det, vi egentlig er kommet frem til. Men vi tænkte, at det er jo ikke sikkert, at alle har et fuldstændig klart indblik i, hvad AI er, og hvad det kan, og hvordan det skal forstås i den måde, vi bruger det her. Så derfor har vi lige 5-10 minutter, hvor vi lige fortæller lidt om vores blik på det her. Hvad er AI og ChatGPT og sprogmodeller? Hvordan skal det egentlig forstås? Og hvad er det, man arbejder med? Det billede her, det er lavet af en Midjourney. Og man kan se manden der, han har nogle lidt underlige fingre, hvis man kigger lidt ind på det, og han har også nogle lidt scruffy sko, om man så må sige, i forhold til hans pæne jakkesæt. Men hvis man skal forstå, hvad AI er, så er det en teknologi blandt rigtig, rigtig mange teknologier. Men det er måske en lidt dominerende teknologi, fordi den giver nogle helt nye muligheder i forhold til den måde, vi arbejder på. Men oftest er det også en teknologi, som bliver brugt i kombination med andre teknologier. Hvis man skal forstå lidt mere omkring AI og de implikationer, de har, så er der faktisk rigtig, rigtig meget viden om det. Der er måske rigtig meget det sidste halvår inde på det her område. Vi kan kun anbefale, at man for eksempel ser, at de her omkring DR har faktisk lavet nogle meget lødige udsendelser, både på, hvad hedder det, på TV og også på den, hvad hedder det, podcast, der hedder Prompt, som ligesom fortæller baggrunden for det, fordi det kommer faktisk til at påvirke den måde, vi arbejder på mange forskellige måder. Men hvis man skal kigge på selve teknologien, sådan som vi forstår den, så skal man se AI som sådan et kæmpe spænd af en masse forskellige teknologier. Og et område inden for det er det, man kalder NLP, altså Natural Language Processing. Det er et subset af det. Og inden for det område, der er det, der hedder LLM, altså Large Language Models. Det er det, som den her ChatGPT arbejder på. Og GPT, det står for Generative Pre-trained Transformers. Og hvis man sådan meget, meget kort skal fortælle lidt om, så handler det om, at man har samlet alle data fra internettet, omformet det og trænet det, sådan så den ligesom kan forstå nogle mønstre i det. Og det er rent matematik, og det er faktisk rent statistik, den arbejder på. Så hvis man kigger sådan lidt ned i, hvordan den fungerer, jamen så er det faktisk sandsynlighedsregning, det hele er baseret på. Så hvis man spørger sådan en ChatGPT, så giver den det her spørgsmål: en one short sentence explain what a language model is. Jamen, så tager den og skriver, og regner ud og siger, at det første ord, jeg skal forvente her, det er, der er simpelthen 99,8% sandsynlighed for, at det korrekte svar, det starter med A. Og så fortsætter den så ellers igennem, og så siger jeg, at når den har sagt A, så language må være sandsynligheden for, at det næste ord, det er language. Den er næsten 100% sikkert, at det så må være a language model. Og så siger den til is, det er relativt stor sandsynlighed, det er også meget stor sandsynlighed. Og probabilistic er probabilistic, så begynder sandsynligheden lidt at falde, fordi det kan være forskellige svar på det her. Men den fortsætter faktisk igennem hele den her sætning og regner sandsynligheden for, hvad er det næste ord, der kommer dernede. Og hvis man nu for eksempel tager stopper her på that assigns, så that, det kunne lige så godt have været used, men så vælger den faktisk her random, når der er meget, meget ens, relativt ens sandsynlighed, så kan den godt variere det.
Så derfor så vil der faktisk være forskellige svar. Hvis man spørger det samme sætning en gang til, så kan den godt finde på at variere svaret, men essensen af svaret vil være den cirka den samme. Så på den måde, så får man arbejdet sig igennem sætningen, og ender så med at have en sætning, der hedder A language model is a probabilistic model that assigns a probability to a sentence of words. Så det er den måde, som den har regnet sig frem til det på. Men ikke alt kan ligesom klares med sandsynlighed. For eksempel, hvis man spørger den der, what is the square of the square root of 17? Det er jo også et ord. Så begynder den at regne sandsynlighed på det. Vi ved jo godt, hvad det her svar er. Det er kvadratroden af 17 i anden, det er 17. Men den far tager faktisk og kommer med et svar, der hedder, det er 289. Det er fordi sandsynligheden for, at det er det, og hvor den der sandsynlighed kommer fra, det er rigtig, rigtig svært at gennemskue. Men 17 er også et forventet svar, men med en meget lav sandsynlighed. Så derfor så er der noget, den kan, og noget, den ikke kan. Hvis man kigger på de her forskellige former for chats, man nu kan snakke om, så den, der hedder web, det er der, hvor man bare kan logge ind. Og der er sikkert rigtig mange af jer, der har prøvet enten ChatGPT eller Bard eller Bing, som er de her åbne chatforum eller åbne modeller, som man kan bruge bare med et password. De kan rigtig meget, men det, man skal være opmærksom på, det er, når man bruger dem her, så er der ligesom nogle leveregler, man skal forholde sig til. Det er, at man skal være ansvarlig for, hvad der står inden for det. Det er nogle regler, vi har lavet i NIAS, det her. Det er, at man skal aldrig nogensinde tage det for gode varer, hvad den svarer. Der er for eksempel et eksempel på Jedag Kommune, hvor man havde sådan noget med, at man går ud og skyder ravneunger, og så vil man sende en besked ud til skoleeleverne om, at når der går en mand med et gevær, så er det ikke et skoleskyderi, men det er fordi, at han tynder ud i ravnebestanden. Og så skal man forstå, hvorfor skal man egentlig tynde ud i det? Og der havde de spurgt chatten om, hvad er de gode argumenter for det, og den kom så med fem forslag, og det sendte de så ud til alle skolerne. Og det viste sig så, at de tre af de her svar, de var helt forkerte. Så der kom sådan en kæmpe shitstorm ind om, at de faktisk havde forkerte informationer. Så devisen er, man skal ikke tro på, hvad den siger. Man kan bruge det som en god ven, man har spurgt ind til et eller andet. Så man skal altid have to øjne på. Og den næste, det er, at man skal ikke dele følsomme informationer. Fordi alt det, man lægger op i sådan en chat, det bliver brugt og kan bruges til at træne andre chats med. Så det, du lægger op, kan bruges som svar til andres chat. Så det her med at lægge følsomme informationer op, det skal man også lade være med. Og så skal man være opmærksom på de ophavsretsregler, der er for den, der udbyder det. Så det er det her, vi kalder webchats, som alle har adgang til. Hvis man tager den, eller det er så de to væsentligste hernede. Ikke? Hvis man tager den næste, det er det, man kalder sådan enterprise. Det er, hvor chatten foregår inde i et lukket rum, inde i ens egen virksomhed. Det er sådan noget som Office og Windows, og vi har lavet sådan en, der hedder NIAS Assistance. Og der bliver lavet rigtig mange chats internt i firmaet, og den bruger kun den information, der er i firmaet. Der skal man selvfølgelig ikke være så opmærksom på at dele informationer, fordi det er jo informationer, som er der allerede, og man skal heller ikke være opmærksom på ophavsregler, fordi de er der også. Den sidste del, og det er den, vi har brugt i det her projekt, det er sådan en specialudviklet, hvor man siger, at man laver en chat, som har et meget, meget begrænset område, hvor den søger informationer i, og som er udviklet specielt til et specielt formål. Og det er så det, vi har lavet det her projekt på, og kommet ind med det. Og i forbindelse med det, der skal man heller ikke være opmærksom på følsomme informationer, man skal heller ikke være opmærksom på ophavsreglerne, fordi det har vi faktisk forholdt os konkret til i det her projekt. Så hvordan kan man bruge det her AI? Jamen det er, at man selvfølgelig skal lære at prompte, man skal lære at stille de rigtige spørgsmål. Så alt afhænger af, hvad er det for et spørgsmål, man stiller ind til den chat, man nu er i gang med. Og det vi så har gjort, det er jo, at vi også har sagt, eller det man skal være opmærksom på i det her projekt, det er jo, at enhver chat er jo biased, om man så må sige. Så hvis jeg for eksempel spørger sådan en chat, som for eksempel hedder Midjourney, om hvordan København ser ud i 2400 med Sustainable Buildings Tree on the Roof, så kommer den med de her billeder, som er meget, meget futuristiske, fordi jeg spørger den på engelsk. Hvis jeg havde spurgt den på dansk, og det er ret overraskende, fordi hvad ville I forvente, at den så svarer billeder der? Men så kommer den med billeder af den her type.
Og det er fordi, at den kigger ned i, kan man sige, et museum af billeder fra Danmark, og så kommer der sådan et lyhavnsbillede. Billede. Og det er jo ikke lige det, man havde forventet om et innovativt Danmark. På samme måde, så kan man også sige, hvis nu man spørger sådan en chat som Midjourney om at lave et billede af en woman standing in front of a construction site. Nu får vi også alle sammen et eller andet billede om, hvad det er, ikke? Men det kommer med den her slags billeder, fordi den er biased, og den siger, at en kvinde, det er sådan en modelagtig type, og en construction site, det er sådan noget, der er i baggrunden. Så hvis man nu ville have haft det billede, som jeg tror, de fleste også havde, netop sådan et billede med en kvindelig arbejder med sikkerhedsudstyr, så bliver man nødt til at prompte, hvor man er meget tydelig og siger, at det skal være en kvinde mod en kvinde i 45 år, der skal stå foran den her, hun skal have et NIOS-logo på hjelmen, og det kan man sige, det kan den så ikke finde ud af at lave et NIOS-logo, men der skal være safety equipment og så fremdeles. Så på den her måde, så skal man altså forstå, at det, man spørger dem om, det afhænger af, hvad det er for en kontekst, den forstår en i, og hvad det er for nogen, hvor dygtig man er til at give den en kontekst, som den skal svare på. Med udgangspunkt i det der, så har vi sådan ligesom sagt, at det vi forstår med billeder, at den er så biased, det forstår den jo også, hvis man laver en chat med for eksempel en mail. Så kommer den og skriver, nu bad den om her at lave en forklaring på en tidsmæssig forsinkelse. Så kommer den også med en beskrivelse, som i det her tilfælde egentlig er fin nok. Så er et andet eksempel, det er, at jeg har bedt den om at lave et byggeprogram. Hvor mange kvadratmeter skal der være af forskellige typer rum til klasseværelse til 500 børn? Så kommer den også med et forslag. De tal, den kommer med her, er jo baseret på tal, som er helt generelt for hele verden, hvor man fx vil sige, at vi vil nok ikke lave et bibliotek på 200 kvadratmeter i dag, fordi man arbejder på en anden måde. Men med den her grundlæggende forståelse af, at chatsene, de er biased, så har vi prøvet at lave en bare direkte videre. Det er, at vi skal forstå, når vi skal bruge den her til vores fordel, så skal vi jo have mere konkret viden. Så vi skal være nysgerrige og stille gode spørgsmål. Prompte, det er en del af det projekt, vi har lavet. Vi skal være kritiske og gode til at forklare, hvad vi gør. Vi har lavet en forståelse af, at vi har lavet en masse spørgsmål på forhånd, og det vil Christine fortælle lidt om senere. Og så skal vi lære af de eksempler, der er, så det vil sige, at vi skal faktisk bruge den viden, der er. Så når vi har kigget videre i det her projekt ramt, så har vi taget udgangspunkt i, at vi skal forstå vores kontekst, være gode til at stille spørgsmål, og vi har taget udgangspunkt i, at det skal være noget viden, som eksisterer og i forhold til det område, vi arbejder på. Og jeg tænker egentlig, Christine, at du måske skulle tage over her og forklare om selve projektet og vores baggrund for det. Ja, kan jeg godt. Jeg tænker, Stig styrer slicen, så jeg siger bare til, når vi går videre. Vi startede RAM-projektet sammen med både Videnstjenesten og DI, og det var støttet af Grundejernes Investeringsfond. Og der var ligesom de her to spor i projektet, hvor spor A handlede om, at vi skulle udvikle de her automatiske tjek i Solibri, og det er sådan et værktøj til at ligesom tjekke geometriske former automatisk. Og så spor B, der handlede om, at vi skulle undersøge, hvordan vi kunne synliggøre de her arbejdsmiljøproblematikker i de tidligere designfaser. Og så ligesom nemt finde frem til, hvilke arbejdsmiljøkrav, der er relevante for et konkret renoveringsprojekt. Og det her spor B var ligesom også det spor, hvor vi anvendte de her nye teknologier, som Stig lige har forklaret om. Hele processen var, at vi startede med at holde tre workshops sammen med en arbejdsgruppe, der var sat sammen af en masse forskellige mennesker fra branchen. Og vi brugte ligesom de her workshops til at finde frem til, hvad vi gerne ville udvikle, og hvad vi havde mulighed for at udvikle. Og det var også, altså man kan sige, gennemgang af, hvilke værktøjer vi kunne bruge, og hvilke problematikker, der var relevante, hvilke fokusområder vi skulle prioritere. Her har vi så, man kan sige, tidsplanen for projektet, og hele ideen var, at vi skulle lave et kort og lidt intenst forløb, som vi kunne bruge til at belyse de her problematikker, der var relevante. Og
I og med, at vi afholdt de her workshops inden for relativt kort periode, havde vi også rimelig kort tid til at udvikle det. Men det sluttede så også af med en fast dato, hvor vi afholdt den her release inde i Blocks København. En BART release, som også var det her projekt, vi ligesom tidligere havde arbejdet med, så vi havde en platform, hvor vi kunne ligesom vise projektet frem. I det her spor A, hvor vi skulle udvikle Solibri-regler, der startede vi med, man kan sige, både fordi vi i NIOS og i NCC sidder og har en masse lister af spørgsmål, der gennemgik vi alle de her spørgsmål og kiggede på, hvad er muligt at ligesom automatisere her. Fordi Solibri er et værktøj med nogle begrænsninger, er det ikke muligt for eksempel at tjekke, om der er taget højde for trykprøvning af rør i tidsplanen. Men det er mere muligt ligesom at tjekke, om man kan komme frem til et ventil eller et spjæld eller en sensor. Så det viser faktisk, at mange af de her arbejdsmiljøemner ikke bliver modelleret, og derfor var det lidt svært. Okay, hvad kan vi egentlig automatisere? Og det er ikke det hele, der er muligt. Men det endte med, at vi fandt seks emner, som vi så udarbejdede de her Solibri-regler for. Og det var adgangsforhold til komponenter, altså om det er muligt at komme frem til nogle af de komponenter, der måske skal skiftes ud. Det samme med sensorer, så om der er plads til isolatørarbejde, om der er nogle store, tunge aggregater, der skal indtænkes i, hvordan man får op, og om der er nogle arbejdsmiljøproblemer i forbindelse med det. Det samme med tunge lyddæmpere, og så om der er nogle åbninger i taget, der ligesom skulle sikres, for at man ikke kunne falde igennem. Der var også tidligere udviklet nogle regler af videnstjenesten, som er der. Og dem har vi ligesom samlet i en pakke og lagt ind på BART Byg hjemmesiden, hvor de ligger frit tilgængeligt, og man bare kan gå ind og downloade dem og bruge dem i sit projekt. Vi testede alle de her regler på en måde. Man kan sige, at vi har tidligere i BART-projektet udviklet automatisk regeltjek via Solibri. Så vi testede de her regler med de samme modeller, og fandt igen ud af, at der er mange af de her regler, der er kvantificerbare. Det er det med pladskrav og adgangsforhold. Men det er sværere ligesom med renovering. Som Stig sagde tidligere, var det det, der var fokus i RAM-projektet. Og det er svært at ligesom tjek for et projekt, hvor der ikke er en 3D-model i Solibri. Det er vigtigt, at modellerne er lavet rigtigt, og navngivningen er også vigtig. Og så ender det også hurtigt med, at man får meget støj i Solibri, fordi der er mange uundgåelige fejl, altså hvor man manuelt bliver nødt til at kigge igennem og sige, det her bliver ikke et arbejdsmiljøproblem, men den fanger så også de fejl, hvor der vil være problemer. Ja, og i det her spor B, der havde vi jo den her idé om, at der ligger allerede rigtig meget viden tilgængeligt på nettet og ude i virksomhederne. Så vi startede med at tage alle de her spørgsmål, grænsningsspørgsmål fra NCC og NIAS, og samle dem, og så bagefter gå ud og se, hvor ligger den her relevante viden ude på nettet, og samle det hele i en, hvad kan man sige, database, så man kan gå ind og finde relevant viden. Ideen var så, at vi ville bruge nogle af de her nye AI-teknologier til ligesom at lave en søgning og kondensere den viden, så man kun bliver stillet over for det, der er relevant for ens projekt. Yes. Og alle de her referencer er så også noget viden, vi har været ude og ligesom kvalificere. Altså det er kun referencer til kilder, vi stoler på. Og vi ved, okay, der ligger noget viden her, som er skrevet af nogen, der ved noget om det her emne. Derfor så kan vi også undgå noget af den støj, der ellers skulle komme, hvis man bare bruger ChatGPT omkring arbejdsmiljø, fordi at det er nogle kilder, vi stoler på. Så vil vi lave en kort gennemgang af, hvad kan man sige, værktøjet. Og nu er det ikke en live demo, men nogle slides, vi har samlet. Og det er sådan her, det ser ud, når man kommer ind på vores hjemmeside, hvor værktøjet ligger. Og det er ligesom startsiden. Så klikker man videre ned i miljøfremmede stoffer, som var, man kan sige, et andet fokus for projektet. Så kan man indtaste den adresse,
man skal arbejde på, hvis det er et renoveringsprojekt, for eksempel Tranumparken i Brøndby. Og så kan man se, at der bliver fundet risiko. Man kan se, hvornår det er bygget, og hvor meget areal der er, men man kan også se, at der er fundet stor risiko for både PCB, tungmetaller og asbest i byggeriet. Og så kan man se, hvorhenne man skal være opmærksom på det i projektet. Så hopper man videre, og så har vi jo samlet alle de her spørgsmål. Der kan man så se, der er 161 i alt. Og fordi at værktøjet allerede fandt, at der var problemer med asbest, PCB og tungmetaller, så har den allerede tilvalgt de emner. Så vi kan se nu, at der er allerede 5 spørgsmål, der i hvert fald er relevante for vores projekt. Og dem kan man så se over i højre side. Så kan man gå videre og vælge, nu vil jeg gerne vide for eksempel alt om de farlige stoffer og materialer, der kan være. Så blev der tilvalgt 10 spørgsmål mere, så nu har jeg 15 spørgsmål, der er relevante for mit projekt. Ja, og så kan man for eksempel gå ned og vælge en projekttype, og det kunne være nedrivning, hvis jeg vil vide jamen det. Og når man så trykker videre til opsummering og download ud i venstre side, så kan man både eksportere spørgsmålene, så får man et Excel-ark, eller man kan ligesom lave et resume af alle de her spørgsmål, så man får de relevante pointer med. Udover det, så kan man også se alle spørgsmålene, eller klikke ind på hvert spørgsmål, og så få et lille resume af, hvad der står inde på den hjemmeside. Ja, det kan man se her, at der er valgt, hvilke, jeg kan så ikke læse hele spørgsmålet, men der står en lille tekst med, at man som arbejdsgiver bør udpege en arbejdsmiljøkoordinator på byggepladser. For man kan sige, at det er sådan kondenseret viden fra den hjemmeside. Og så den næste slide, det var, hvordan Excel-arket ser ud, når man eksporterer spørgsmålene. Og så kan man også trykke ind og se, okay, hvad er det for nogle henvisninger, og hvor kommer det her fra? Man kan sige, at hele projektet lærte vi jo faktisk rigtig meget af, at det er muligt det her at belyse arbejdsmiljø tidligere, og resultatet af vores test var, at den fandt ud af, hvor der var PCB og bly og asbest. Det var et case, vi tog fra Signe og Søren inden for DI. De havde ligesom allerede erfaret, at der var problemer på den adresse, så det var rigtigt nok. Man kan sige, at i forhold til perspektivering var det et forholdsvis kort forløb, og at det er selvfølgelig sådan et proof of concept værktøj. Så det er ikke sådan helt fyldestgørende, men man kan selvfølgelig arbejde videre i den retning og udvikle værktøjer, hvor at man stoler på den viden, der er der, og får noget godt ud af det. Jo, man kan sige, at vi som branche, der er nogle muligheder ved at skabe bedre tilgængelighed til al den viden, der er der. Men det kræver ligesom en indsats med, at der er nogen, der ligesom kvalificerer den viden, som vi skal søge i. Så man ikke søger bredt, men man faktisk kun får den godkendte viden, der eksisterer. Så vi tror, der er perspektiver i at gå videre med det her, både på arbejdsmiljøet, men også på alle mulige andre fagområder med den faglige viden, der ligger der. Fordi det er ikke viden, der mangler. Altså, der er masser af viden, og det er det at få gjort den tilgængelig på en nem måde direkte til folk. Det er også et stort arbejde at samle al den viden og gøre noget, arbejde videre med det. Ja. Ja. Og så det, der også er vigtigt i det her projekt, det er jo, at den viden, når den viden bliver opdateret på de pågældende hjemmesider, så bliver den også opdateret i det her system, fordi systemet dynamisk kigger på hjemmesiderne, men har ikke sådan samlet viden et sted. Så den samler viden fra forskellige steder, og så snart det bliver opdateret på asbesthuset, så bliver det også opdateret i de svar, man vil få i det system.